det er Åge Stockholm, og jeg står som arrangør af Grimfest. Hvad er det vigtigste ved at være arrangør af en festival? Det vigtigste det er at have et overblik over alle de forskellige ting, der er. Altså, der er en masse bolde i luften, når det gælder om at holde styr på dem alle sammen, og sørge for at gribe det, hvis det er, og i hvert fald sørge for at få nogle andre med ind og hjælpe med at gribe bolden, hvis der er noget. Hvordan bliver man god til at organisere? Ved at finde nogle gode mennesker, der kan hjælpe med at løfte opgaven. For man skal erkende, at det kan man ikke gøre selv. Og når man har gjort det, og får sat et hold af gode folk til at finde deres kompetencer og sige, du står for det område, og det er du god til at løfte, og det er det, du passer til. For at sætte dem ind alle steder, så kan man sådan løfte i flok som helhed. Hvad er det fedeste ved din funktion? Det er netop det med at gå rundt og kan man sige, spotte ting, eller så sige, hov, det der, det kunne vi optimere på, eller gøre et eller andet ved. Og så sende bolden videre rundt omkring, og så sker tingene bare, at det lykkes. At man kan sige, være kreativ og impulsiv, og tingene bare sker. Det er ret sjovt at arbejde.